Så er vi taget til Holstebro, fordi vi skal prøve pole dance i dag. Fordi hvad er pole dance egentlig? Der går så mange fordomme omkring pole dance. Så vi er simpelthen taget her til Pole Power, hvor Camilla hun skal hjælpe os med at finde ud af, om det egentlig er sjovt, om det er hårdt, og hvad det egentlig vil sige at danse pole dance og være ægte pole dancer. Camilla, hvor lang tid har du danset pole? Det har jeg tror det er 7. og 8. gang, jeg er til det i dag. Ja, og hvor tit danser du så om ugen? 1 til 2 gange. Ja, så hvordan forbereder du dig sådan, når du skal til at danse? Altså, vi strikker rigtig meget ud i det, at især vores håndled, det kan gå ud over dem meget, hvis der vi ikke strikker ordentligt ud, fordi at vi bruger dem jo til, når vi skal det hele og sådan noget, og armene og benene, hele kroppen faktisk. Så der er faktisk hele kroppen. Så hvordan er det i forhold til fitness? Altså, det er jo meget, meget styrketræning, det vi har gang i, også når vi varmer op. Er det ikke noget med, at det er helt vildt dyrt at danse pole? Jo, det koster en del penge, men jeg vil så også sige, at man får meget ud af det. Og jeg synes også, efter jeg har startet til, at man får bevist nogle fordomme, at det passer ikke. Holstebro tog ikke elever, så nu er vi taget til København for at fortsætte jagten. Vi skal bare prøve det her. Audio Jungle. Så er det klar? Jeg må hellere følge Camillas råd og varme ordentligt op, som hun siger. For jeg vil helst ikke have ondt i morgen. Audio Jungle. Jeg gør mig et forsøg, men det lykkes ikke rigtigt, som jeg vil. Selvom instruktøren er rigtig sød, så er det altså rigtig svært at slange sig på den pole. Men det lykkes efterhånden. Dogme, sved, blod og tårer. Så har jeg lært at lave på hovedet. Nu skal I lige se, hvad det er. Men lad mig så forsøge sig. Vi kan altså derfor konkludere, at det både er hårdt, sjovt og spændende. Det er sjovt og udfordrende. Og så er det fedt at gå derfra og vide, at man har lært noget nyt. Dog bliver det ikke i Holstebro. Glæd dig til næste afsnit af Youngsters Across, hvor vi tager ud og besøger en ny by.